I made a mistake. I did a bad job. Jeg er glad for, at du kom helt hjem. My girlfriend, Lille. This is my daughter, Lotte. Hello. Hello. Selvfølgelig har jeg da et job til min datter. Du kan gå til hånd. Kør mig og sådan. Hvad er det, vi skal? Bytte købmand. Det er min datter. Jeg bytter piger med nogle folk, der arbejder over i Sverige. Okay, ladies. Hun skal have en chauffør om et time. Jeg kan da køre. Hvor er du ej? Chaufføren er med. You look wonderful. Fuck you very much. Tror du ikke, jeg kan klare det? Godt at se dig, Henning. Lille her dame på i dag. She's tough. Min søster, hun er derinde. Hun har brug for hjælp. Har du ikke noget? Åbn dig. She's a soldier. Oh. I better behave then. You have a baseball bat. Don't worry. So, did you kill anyone? So, did you fuck anyone? All the time. I am a saint. 23. 24. 48. Hvad? Min datter. Du får lige din penge igen. Henning har været kunde hos mine piger lige siden jeg startede. Henning har altid opført sig ordentligt. Yeah. Hvad vil du, Kelling? It's a sick person. Mind your own fucking business! Kom nu! I'll make you happy. You know that. Skrid med dig, eller jeg hakker dig ind.